Det bliver op til byrådet i Svendborg at afgøre, om byrådsmedlem Jens Munk kan fortsætte som kommunens repræsentant i bestyrelsen for energiselskabet Nature Energy. Det står ifølge Fyns Amtsavis klart efter et gruppeformandsmøde, hvor partierne havde mulighed for at få belyst sagen, som handler om, hvorvidt Jens Munk handlede ulovligt eller ej, da han videregav oplysninger fra selskabet til byrådet. Oplysninger, som ifølge Nature Energy var fortrolige. Energiselskabet ønsker derfor Jens Munk fjernet fra bestyrelsen, men gruppeformændene ønskede altså ikke at afgøre, om Jens Munk skal skiftes ud med en anden repræsentant. Det bliver derfor op til byrådet at afgøre på byrådsmødet i næste uge. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.